Åbn dit racer. Det er stream. Dude, nej, jeg hører. Jeg skal hjælpe dig med makro, dude. Ikke for noget. Men det er dem. Hey, dude. Okay, lad mig lige se. Nej, det er godt, du optager ikke. Dude, du ved ikke, at jeg bruger makro. Jeg er sgu da, dude. Jeg er fucking ligeglad. De er, og jeg er mod. Dude, ikke sige til nogen, jeg mener. Nej, sgu da, er du dum, man. Jeg vil være fucking demoted, hvis de finder ud af det. Du må altså ikke sige det til nogen, okay? Ja, altså de tager mit rang fra mig, hvis de finder ud af det. Men du må altså ikke sige det til nogen, okay? Ja, men stadig, du må ikke sige det. Tak, okay, skal jeg hjælpe dig med at få en makro? Og jeg trykker på det der. Dreng, jeg sidder og screecher en lige nu, ikke? Og så sidder jeg bare og installerer makros for ham. Nej. Tryk default delay. Ja, det er fint, tryk record. De vandt vores game mega stor på Mirage, sådan 16-2 eller sådan noget. To sekunder, du skal lige vende, jeg skal se noget. Men så har du ikke fået heksen. Gør han det faktisk? Nej, så tryk record. Tryk record. Tryk record. Og så skal du bare klikke indtil jeg siger stop. Hvem er det, han gør det med? Er det ikke kid? Du klikker lidt for meget. Tryk record igen. Man kan ikke godt måle. Og så bare indtil jeg siger stop. Nu, den skal være sådan på 20 eller sådan noget 30. Og så når han går i kende, så bander han på makroen. Ja, og så tryk hvor er din mus dernede på dit racer ting. Nå, fuck man. Så vil du have det til et keyboard? Hold det, Amir. Nej, ikke hvis det er det ikke. Hvis det ikke er der noget. Jo, men altså ved mit så er det sådan en mus, og der er en keyboard dernede. Fuck, jeg kan godt lide, at jeg skal SS, der sidder bare og installerer makros til dig. Dude, Nå, vil han gerne have det? Ja. Dude, er der nogen, der gerne vil have den her, er der nogen, der har den her join.me, eller kun også så? Er Luke stadig mod plus? Nå ja, mod ja. Jamen prøv at sætte, prøv at sætte på dit keyboard, prøv at trykke keyboard. Ja, oppe i toppen. Og så tryk, der en ny en. Nej, bare tryk på den knap, du gerne vil have makros på. Og bare tryk på en af de der ude i siden, der hedder M3 eller sådan noget.